har drenge med her, som skal ud og sejle lige om lidt. Hvornår de skal sejle? Vi skal ud og sejle i næste runde. Næste runde. Vi snakkede lige om, I havde ikke sejlet FEVA før. Nej, det har vi ikke. Nej, men der var noget med, at I havde sejlet andre tomandsjoller. Ja. Ja, hvad har I sejlet? Jeg har sejlet noget Wayfair. Joanna har sejlet noget Yngling også. Ja, men mest sådan lidt hyggesejlads. Ja. Så hvordan har I det med at skulle ud og prøve en FEVA nu? Det var også sjovt. Ja. Og I sagde lige, jeg overhørte jer lige sige noget om, I overvejede, om I skulle sætte gnakkeren. Ja, fordi der er jo en del ved det der, vi ved jo ikke helt, hvordan den fungerer, så... Nej, I sagde noget med, at så må I risikere at kendre. Ja. Det bliver godt. Glæder jer? Vi glæder os så meget. Godt. I snakker også om, jeg så I havde nogle vinderposes. Må vi lige se, vi dem en gang? havde den der. Det er når I kommer på 1. Det er når vi kommer på 1.